Oh, du får synge gerne. Nej. Er det fordi, du kan høre mit musik, eller hvad? Nej, nej, nej. Jeg kan slet ikke høre noget som helst så af fyrer der din bare op for den lige nu. musik. Jeg er lige ude og køre noget ATS. Nå. Og en lille ballade, men ja. Streamer du, eller hvad? Yes. Jeg prøver lige straks på ham, det er ikke gået pandet, der gik live igen. Kan du ikke fjerne ham fra den der Twitch-liste der? Jo, jo. Han er godt nok belastet med, går på nogle gange, tre gange om dagen, det er hurtigt, og så streamer han kun i, hvis du er heldig, en time, så holder han, så lige pludselig, så går han live igen, og så er han på igen kun en halv time måske, og det er ikke så fedt, så benet. Men jeg kan godt gøre noget at fjerne det. Det tager mig 2 sekunder. Hvad hedder han da? Ikke noget ondt om drengen, men jeg ved. Nej, vi kan ikke have sådan en, der bare spammer heller jo. Men er der så også det, at han ikke kan finde ud af, om han vil streame eller ej, eller hvad fanden han har tænkt sig? Ja. Jamen, hvad var det, han hed? Nå, det er noget med DK Panda, eller sådan et eller andet. Ja, der. Det er så. Ja, det er ham der, Thijs. Ja, der. Jeg skal lige finde den. Så er der en gem. Så. Skulle det meget gerne ikke komme noget der. Han kan måske få lov igen, når han kan finde ud af, om han vil streame eller hvad han vil. Ja. Det kræver skills at streame. Jamen, fordi det er træt, fordi så når han går live, så går man ind på stream, og for den kan så gå ind og se, hvordan han sidder og streamer og sådan noget. Så sidder man måske i 10 minutter til kvarter på og kigge på sådan en skærm, hvor der står beam snart og snart eller sådan noget eller andet. Ja. Og så kører han måske en halv time. Ja. Så slukker han. Ja, det gider vi ikke. Det skal være seriøse streamer. Det skal ikke gøre noget hvis pis. Hvis der er en, du skal prøve at lægge på, ved om du så den der med ham der Roadrunner, jeg har lagt ind. Nej, det har jeg ikke set. Det skulle være lige en inde på Twitch-kanalen. En, der hedder Roadrunner. Okay. Han er en dansk farmstreamer. Ja. Jamen, jeg kan godt lige komme op, hvis du har linket til en stream der. Det kan jeg hurtigt finde. Så tilføjer jeg den lige.
mens jeg har hjemmesiden åben. Ja, han er altså en god streamer, og de er pisse hyggelige at tage ind med dem. Ja. Ej, så den listen, det er kun til dem, der er seriøse, du ved. Og ham, han streamer også nogle gange i IRL, da han arbejder sådan en grusgrav. Nå. Ah, der sender du bare linket, så det er nok frem på listen. Godt, vi har Rejbasse til at holde øje med streamerne. Hvad så? Kom på Torben. Hva? Jamen, velkommen til Torben. Tak. Jeg har sendt den til dig privat. Ja, det er bare i orden. Jeg lægger den lige ind, så. Ja, men hvad er det for en bandit fra Jylland, du snakker med? Svend? Ja, dig. Svend? Eller hvad? Inde for Koldingregnen. Det er så vidt, jeg ved ikke, Svend. Nej. Han er altså flyttet. Er han flyttet? Er du flyttet, Basse? Nej, det er jeg flyttet. Nu, så lad være. Ja, det må jeg heller ikke nu. Så det kan jeg ikke heller, hvis jeg vil. Nå. jeg skulle da låse inden. Nej, ja, det er rigtigt. Sten? Jeg har låst inden, ja. Nå, hvorfor det? Jeg er i karantæne. Nå, igen? Ja, den her gang er det alvorligt. Jeg har corona. Nå. Eller jeg er i hvert fald testet positiv. Nå. Har den tilføjet? Nej, men nå. Hvad er det nu? Det er på... Vi er på... 15. dagen nu. Nå. Jeg arbejder ikke med mig i spørgsmålet. Nå. No. Nej, jeg har sagt op. Jeg er ude og prøver noget nyt. Jo. Da har vi Anders jo. Hvad skal du ud og prøve? Måske op til noget af det her vintertransport. Transport. Op i Hobro. Jo. Kører Danmark-Tyskland. Jo. Men nu skal jeg lige over alt det her skrammel. Men det er jo ikke sikkert, at jeg får det. Jeg har søgt op. Fordi de mangler en mand til den tur. Ja. I ved også godt nu, at jeg er fordi de ikke kender mig til samtale. Eller får det. Så det er jo ikke sikkert, at jeg tænker, at er Anders på din stream, eller hvad? Ja. Hvad skal han? Anders, han gemmer sig. Han er lykker i dag, skriver han. Nå ja, det er jo manden, og så han holder jo fri. Ja. Ej, det er også godt nok. Det er godt at have lidt fri, altså. Ja. Så der, Torben, gik det godt med det der view igen. Ja, der var en, der var med. Han snakkede hele tiden, og han kunne ikke finde ud af at snakke lav. Han råbte nærmest. Jeg tror nok, jeg har hørt det. Det var fint på. Ja. Så er det sgu ikke noget med. Nej. Men er vi på Kandelin på onsdag? Nu må jeg se, om jeg kan. Så er det godt, så kan jeg stikke med, at jeg kan sætte dig.
Ja. Der er det jo stille og roligt, for der er det kun os selv jo. Ja, det er det. Ej, det skulle være meget hyggeligt at sidde og se på, på det, når Froes han er skyldig. Ja. Åh, pussy! Nå, men jeg går igen, for der er en, der kalder på mig. Ej, jeg er den top. Og lige for den her retarder til at være ordentlig 55. Sådan. Ja, ja, ja. Den har jo fået mig i race, den her... Nej, det var ikke den her lastbil her, Mac'en her. Det var... Du ved, den nye Western der. Der er åbenbart ikke retarder i. Ja, men altså, der kommer retarder i, når de får opdateret til 1.39. Det er jo fordi, de ikke har fået den... Ej, den er jo ikke helt 100% færdig. Nej, det er det. Så der mangler en masse gearkasser og alt muligt jo. Ja, ja. Så, men det bliver fedt, når den bliver lavet. Ja, vi skal da ind. Jeg skal da få ind og prøve. Ja, ja, ja. Så, men altså, det er simpelthen derfor, jeg fik race. Jeg fandt fejlen. Så, ja, så nu er jeg gået over til Mac'en her, fordi der er retarder på, så nu kan jeg aldrig køre over. Ej, det var bare nederen, ikke altså? Jo, jo. Det var fordi man troede... jeg troede faktisk, der var retarder på, men så var jeg inde og tjekke, der var ikke noget R på. Så tænkte jeg, pokkers mand, den kører uden retarder, det er skidt. Der plejer også at skulle have retarder på gearkassen. Ja, det er det. Det gør det bare på GTS. Ja. Så, men det har de ikke lavet til den her endnu. Den der Western Star, det er den nye der. Kommer, når de er færdig udviklet. Ja, det er det. Men jeg var jo bare desperat. Jeg skulle bare ud og prøve den jo. Du bare ud og køffe. Ja, det er det. Men så fandt jeg ud af hoser. Det går ned og bakke, og så overstiger den også. Sands the djævelskav, mand. Ja. Ej, men det er da ikke noget at gøre ved, så må jeg bare køre 3 måneder uden jo. Det straffer sig jo. Ja. Til multiplayer? Nej, også til singleplayer. Nej, jeg skulle nok have nævnt til multiplayer til... ATS. Ja. Det bliver nok mest ATS, jeg kører multiplayer. Ja, ja. Jeg ved jo aldrig, det kan jo være, at vi lige kan tage en tur derinde. Ja, det er det. Hvor der ikke er så mange røvhuller. Ja. Ah, men det er det, der er godt med ATS, altså de kører skam rigtig godt herinde, altså. Det er meget sjældent, der er røget. Ja, det er det. Der er nogle enkelte, men det er fandme meget tog. Ja, det er meget sjældent, hvad hedder det... Plus, de taler også meget i, hvad hedder det, radioen og sådan noget, det er meget fedt. Ja, ATS, der råber det. Ja, ja, herovre, der siger de bare howdy howdy og happy trucking, ikke altså? Det er rigtig fede amerikaner. Amerikanske stater. Jeg har mødt en af de der rødne inden fra AGS. Okay. Det er rigtig lidt. Om hvad hedder firmaet? Det var en eller anden, hvor jeg tror, der kan være fra Tyrkiet. Ah, okay.
han kom, jeg ved ikke hvordan han har gjort, men, han åbenbart, han er lige sådan, for du er, jeg vil komme hen i et eller andet vejkryds, og så kom han lige på havnen ind i siden på mig. Okay. Og så, så grinte han bare i røret. Ja. Selvfølgelig reporter. Jo. Men altså, jeg har fundet ud af noget, Bas. Du ved, der var også en, der kørte ind i mig, ikke? Ja. Du ved, hvad har det så reportet? Ja, men så, du ved, så reporten, den er ikke gyldig, fordi der ikke er vedhæftet, du ved, video til. Ja. Du ved, så det er noget nyt herinde i multiplayer. Du skal have videolink til det. Du ved, før at så reporten kan godkendes. Ja, det er det. Så altså, der havde jeg jo selvfølgelig ikke streamen på den dagen jo selvfølgelig. Så det er jo klart jo, der kørte jeg jo bare for mig selv og bare lige ville hygge lidt, ikke? Og så kørte han ind i mig der, så reportede jeg, så stod der så med røde skrift, at så reporten ikke var gyldig med link. Ja. Til video der. Du ved, så tænkte jeg, jamen, så gider jeg da ikke at reporte dem, hvis det ikke virker alligevel. Jeg så da, hvad den hedder ham der. Det var han. Oliver, eller hvad fanden er noget, der hedder, ikke? Nu har jeg glemt, hvad han ham der, der hedder det der B Gaming, eller det der Fallen Soldier, eller hvad han kalder det. Han reportede dagen, det gik igen, det så ud til, han ikke gik igen. Okay. Men så han så også stream, men jeg ved ikke, om det er noget for det. Men så var det ikke ud, som om han var inde og lave noget, hvor han skulle have fil eller noget. Nej. Jamen, jeg så det bare her forleden der, så tænkte jeg... Gemmer vi, så lukker vi. Det er Lady Bear Trucking. Det er faktisk dem, der ligger på førstepladsen over alle firmaer. Jo. Inde i ATS på Truckbook, der er Lady Bear Trucking. Ja. Det er et kæmpe firma med 100 ansat. Det er ikke dumt. Ej, det er et af de der store der, hvor de kører konvoj og alt det der fis der. Ej, ikke fisk, men... Du ved, de kommer jo 100 af gangen, og så lagger det, fordi der er så mange jo. Ja. Så bliver jeg nødt til at vente, til de er kørt forbi, fordi det lagger så meget. Ja. Jamen, det er også klart, de kommer jo på en lang række jo, altså. Men det ser fedt ud, når de har samme farver med lastbilerne der. Helt sikkert. Smittede jeg? Ja. Yes!
Så får du bare en tilfældig lastbil. Ja, jeg skulle jo blive regnet nogle magnum. Nice. Ah, men det vidste jeg da ikke, man kunne. Det vidste jeg sgu aldrig ikke. Hold op, det er da en fed feature, man. Nå, men så kører vi sgu da en dispatchertur med magnum. Ja, ja, ja. Syge. Ja. Jamen, god tur med det så. Jo, tak. Og de har stadig de der lortehorn. Det er de kraftigt godt lade noget ved. Streamer også nu jo. Ja. Jeg kører 1010 kilometer i ATS. Lidt mere, så er du på førstepladsen. Nå, ja, men hvem er på førstepladsen? Åh, det er det der, det hedder det der CDR, eller hvad det hedder. Ja, så længe ikke Skovs overhælder os. Det er jo Magnums firma, jo. Er det? Ja. Magnum, han kører derinde. Det er jeg ikke engang.
Og Jimmy Scanner var også derinde. Det var så de vil jo gerne overhale os jo meget, meget gerne. Ej, det er bare fordi, det tror jeg i hvert fald. Ja. Det er jo også det, vi kører jo bare. Vi kører på her, jo. Lige præcis. Vi skal ikke nå noget. Nej. Wait to see worlds. Sjove navn de har. Ja. Men der er der mange inde i multiplayer. Det må man da sige. Ja, det er ikke ufoligt, når der er lige på en mand. Ja. Kom så lille han. Hvor er saberne her? Hvad tager der ikke? Hvilken en er det? Er det den her... Nano? Nice. Du vil ikke altid sige, det er... Hvad tager der ikke? Hvad tager der ikke? Nej. Ej, det er rigtigt. Der er vist heller ikke retarder i den der Volvo F88, så vel? Nej,
Nej, den er for gammel til det. En gammel fandt. Ja. Jamen jeg kan godt huske, det er jo den jeg kører i min single player der, og der skal man lige holde lidt på bremsen og der. Ja, men der er regnet, hvor hurtigt du kører. Ja, det er det. Jo, det fandt jeg ud af, at jeg ikke huske, hvad nej, det var ikke, du var ikke, jeg kørte der 80. Jeg kan ikke huske, hvad fanden var, hvad bil jeg kørte i. På vejen, hvor jeg kører tur, der er ikke lige, jeg har glemt at sende retarder ind. Så nu kom jeg til at køre over 100. Men nej, fandme af den tur, den skal jeg ikke køre færdig. Nå ja, så slettede du den bare. Ja, jeg annullerede bare jobbet. Ja, fordi så kommer den ikke ind på truckbook. Nej. Jeg skal fandme ikke risikere noget der. Jamen altså, det er også bare trist det, at så man tror, at den har gået igennem, men det har den slet ikke, altså. Du ved altså, hvis det er, man ikke har vidst, man har kørt over 100, ikke? Ja, jeg opdagede lige sidste øjeblik, men så nåede den skulle lige op og ramme de der 101. Ja. Ja, så er det bare slet det dog. Men altså på den der race, jeg lavede der, der har jeg slet ikke vidst det. Jeg var set, at du slet ikke er opmærksom. Nej, det er det. Det er en ommer. Jamen altså, jeg ved ikke, hvad der er sket, men jeg ved i hvert fald, der ikke var retarder i den der nye lastbil der. Så har jeg jo bare troet, der var retarder, men det har der ikke været. Det er ærgerligt. Mega ærgerligt, mand. Skidt er skidt. Ja, men det er bare sådan lidt, ikke? Altså, jeg kommer der, og så... Så siger jeg, nu skal vi ny måned, ikke? Og så laver jeg også race der, mand. Ja, du er allerede i starten af målet. Ja, det er det. Det er bare sådan, du ved, altså... Man tænker bare, at jeg giver op. Ej, det var virkelig ærgerligt, man. Men okay, så har jeg det også bare sådan, så har jeg da også en udfordring. Nu skal jeg lave 3 måneder uden race. Det er det. Så det er jo også meget fedt, jo. Vise nogle skills, man. Vise nogle gode skills. Ja, det er det. Ej, men det var bare virkelig, altså, da du sagde det der, eller du ved, Andersen sagde, ja, men har du set dit race derinde? Nej, det har jeg ikke. Har jeg noget? Jeg vidste ingenting, mand. Ja, det er Discord, har afsløret dig. Nå, ja, men hvad hedder det, jeg har ikke engang set, der er stået race på listen der. Så er den jo helt galt. Det har jeg faktisk ikke. Jo, nu er det... Hvad var det? Jeg tror, det var et par dage efter, jeg lige lagde mærke til det. Ja. Ja. Ej, det er da ikke noget at gøre ved, mand. Nej. Så længe det er et uheld, så sker det. Ja, det er det. Det er også det, jeg tænker, det der, det er jo ikke normalt, jo. Ja, så længe du ikke er sådan en, der bare kotser, altså, ikke? Ja. Så det er ikke normalt kørsel, det der, der er sket der. Det er ikke min rutine i hvert fald, det der. Ligesom ham der, nu ved jeg ikke, om jeg ser med på din screen. Yes, så er lidt ligeglad med mig. Jeg siger min mening. Jeg så ham der Komo, der han streamede her. Ja. Men jeg vil sige, det er godt, at han ikke reklamerer med, at han kørte for JVM. Med den måde, han kørte på. Åh. Og han havde ikke truckbook på, det var også godt. Ja. Ja, han lå og kørte over, han lå og kørte 110 km i timen. Hold da. Ind på multiplayer.
Ja, ja. Men så vidste han åbenbart til, hvis han skulle få bilen til internet, så... Når han ud af den dag, og kørte han til sikkerheden der, så kørte han jo bare så stadigvæk så ordentligt. Ja. Ja, så det har jeg så også kaldt andet. Ja, ja. Så længe... Så længe... Fordi hvis han nu havde skrevet, at han kørt på os og kørt sådan her, så... Det er jo dårlig reklame. Ja, det er også det jo. Det var også en Russia. Men også en ting, der hedder Ja. Det var meget sjovt. Og der er en, der hedder Top Katone, som er fra Twitch TV. Live står der. Nice. Fået company mod på. Jo, så er det ud. Ja. Nej, men det sidste ændring vi lavede i company mod, det var jo de der tanke der for Statoil, de er jo blevet grønne nu med palmeolie. Det er det seneste vi har lavet på den. Jeg kan vide, om der snart kommer noget event. Nå, for sagde jeg, det
Stavanger. Og lige før vi var inde ude i rabatten, du. Ja, men jeg prøver, men bremserne, de, der er åbenbart olie på dem i dag. Jeg ved ikke, om der er smurt olie på dem, de bremser i hvert fald ikke. Som de skal. Haha, der var en, der holdt den der. Han skulle have et hvil, åbenbart. Ja. Er der også noget med, at de har fået tanktrailer nu, man kunne eje, ikke også? Yes. Ja. Oh, det var en god ringe. Ja. Og det er lige, jeg var lige ved at glemme. Det er nok kommet til at slippe. Jamen for helvede. Hvad er det, du har slettet? Det er vores eget company mod. Nå, skal du have det? Jeg skal ikke have det, skal du ikke have det. Nu ser vi i hvert fald en masse af det. Jeg skal kraftedeme klemme afhuden igen. Okay. Jamen, er det ikke lækkert nok? Jo jo. Det er sgu ikke mig. Det er bare lidt sjovt. Det er ikke spørgsmål, det er lige farven. Ja? Før jeg kørte en rød, vidste jeg kørte en blå. Åh. Ja, ja. Lad os komme derude. Ja, jeg kører bare med en lille gummige. Nej, det vent lidt. Det her, det er da ikke en gummige. Det er da en rendegraver, er det ikke? Den er i hvert fald bælte på. Og det er en gravmaskine. Ja, det må det være, ikke? Det er en stor gravmaskine, det er en gravkål. Ja. Det er i hvert fald et af de store af dem. Er det en lille en? Ja, det må det være, hvis du tænker på grusgravskovlen der, så er den lille. Du ved, den der skraber op ad bjerget der. Ja. Den der kæmpe med, hvad er det, 48 skovle på, mand. Ja. Ruller bare den nye skovle ind hver dag, mand. Det der møllehjul, eller hvad det er, der skraber igennem bjerget der. Ja. Eller hvad det er, de har sådan en rund en, der er mega stor, hvor du skal op ad en masse stiger. Ja. Sådan en, der rykker, hvad er det, 5 meter i minuttet eller sådan noget. Fordi den er så stor. Virkelig grande, mand.
Jeg tror også, det er den største maskine, der findes, tror jeg faktisk. Ja. Og så er der jo også de der store dumpere der med de der kæmpe dæk. Ja, for sat. Du ved, den der, der skal du også op ad en sti for at komme op til fyrhuset. Kæmpe lastbiler, mand. Monster truck. Ja, når jeg skal flytte. Så siger de, nå, skal du igennem broen her? Jeg tror det så ikke, du kan komme igennem. Jo, jeg skal bare give gas. Så tager jeg hele anlægget med mig. Så bare lige sige, det er folk på lige ude med jer. Ja. Den er jo grænte, den maskine der, man. Det skifter for helvede, jeg har ikke kigget af det her. Jamen også bare den stik der, den kan jo bare køre hen over biler, hvis den vil det jo, altså. Okay. Den er jo fuldstændig ligeglad med, hvad hedder det, terrænet. Og så er det jo også mange tons skruestikker her oppe i skovlen der. Eller oppe i ladet, mener jeg. Hvor er helvede, mand? Flere tons. Jeg har hørt meget af det, men det er sgu, men det er fedt. Ja? Jamen, jeg synes, det er vildt i hvert fald. Der er jo faktisk de dumper, og de er faktisk også i ATS nede ved grusgravene. Ja. Der er nogle af dem, de er lyserøde. Lyserøde? Ja, fordi at det var bare de førhen. Uh-huh. Jeg ved ikke lige hvorfor, men hvad hedder det, SS, de fortalte historien bag de der dumper, det er at førhen, så var de lyserøde. Ja. Du ved, så har de også lavet dem lyserøde i spillet. Men nu kan jeg selvfølgelig ikke lige huske, hvad historien var bag det. Du ved, det var da de livestreamede der, du ved, dengang det udkom mappet der. Ja. Så sagde de, oh yeah, the dumbass is pink, oh yeah. Du ved, de der kommentatorer, de er så sjove i SS. Ja, nogen af dem, de er i hvert fald. Ja. Også, du ved, så hvis han ikke kan dreje kameraet eller et eller andet, så siger de, oh, wait a minute, we have problems. Du ved, så er der tekniske problemer på streamen der. Jeg tror faktisk, jeg lægger den her stream herude på YouTube. Ja, fordi at du ved, den anden der, den blev udlagt af musik, så den kunne jeg ikke lægge op. Ej, på grund af, det var åbenbart ikke copyrightet musik, det der spillet. Så nu gider jeg ikke at spille noget i dag. Nu må jeg da håbe, jeg ikke håber, at noget af mit musik, du går ind i. Nej, vi kan slet ikke høre dit bas, så det er jo meget godt.
Det er også bare svært, ikke? Fordi at så det der eller hvad hedder det der uncopyright, ikke? Det kan faktisk også være copyright alligevel. Du ved, selvom at det er uncopyrighted. Jeg går engang i en eller anden playlist ind på Spotify, ved I. Ja? Det er noget med non-copyright eller et eller andet. Ja, det er det. Og så fandt jeg også en eller anden hjemmeside til et eller andet, hvor man duelt kunne finde en masse forskellige non-copyright musik, der hvor man kunne tale et eller andet beløb om måneden. Åh. Der er så også mange streamere, de er fandme ligeglade. Jamen, det er også det. De spiller det bare. Ja. Ja, men det var vist også meget godt, at den video heller ikke kom op. Hvad er du, måske fuld eller hvad? Ja. Det er det, så tjener. Åh ja, men så gør det ikke så meget, at den ikke kommer op alligevel. Ja, så kommer et pitch bare efter, så siger, nej, du er for fuld. Ja. Man må ikke være for fuld ind på spil. Nej, det er det. Jamen, jeg ved, du kender ikke alle deres regler, men det er bare noget, jeg har hørt, men du ikke være for beruset eller fandme af for noget. Nej, det var det. De har så mange forskellige regler, det er helt sindssygt. Jamen det er det, altså til sidst så må du faktisk ikke noget andet end at sidde og kun spille. Jamen det er også fra forskellige kategorier, hvad? Hvis der er for nogen, der sidder og laver det der, for eksempel det der ASMR, ikke? Jo. Mange af de der kvinder der, ikke? De sidder jo kraftigt med pat og pop. Ja, det gør de virkelig. Det eneste, de faktisk ikke må vise, ikke? Ja. Det er deres brystvorter. Nå ja, det er rigtigt. De er simpelthen sådan lidt ingen tøj, der er så også folk, der jo bare... Ja, og så kommer der donationer hver sekund. Ja, men det er jo fuldstændig sindssygt, man. Ja. Ej, det er virkelig crazy. Jeg kender så, jeg ved så også, der er en anden streamer, som... Han er så ikke på Twitch mere. Det er en, ham der snakker om, ham der Dr. Disrespect. Åh ja. Han er gået på YouTube. Ja. Han får donationer hele tiden. Ja. Det er real land. Ja. Med 1, 2, 3 dollars og 5 dollars og... For det største beløb, jeg har set, han har fået, det er 1000 dollars. Okay. Og de vælter mig ind. De kommer på mig hele tiden. Ja. Det er sindssygt at tænke på. Ja, det er det da. At det bare vælter ind med donations. Han er jo fandme også sponsoreret af Gud, jeg ved ikke, hvor mange firmaer, du ved ikke, sindssygt. Ja. Han er jo i hvert fald ikke fattig. Nej. Men altså, det er ikke egentlig også god til at lave de der overlays og sådan noget, han laver. Han er jo sindssygt, ser godt ud. Ja. Jamen, der er nogen, de er rigtig gode til det, virkelig gode til det, altså. Ja, det sjove er, at han er ikke uddannet inden for noget computerområde eller noget som helst. Det er hele af selvlæren.
Batman så. Så er der kun 162 km tilbage. Ja, 420. Nice. Ja, jeg skal tage lige op med færgen. Ja. Kender du ham der, Mark Armstrong? Nej. Ham der YouTube? Nej, det gør jeg. Han er også en stor inden for ETS-verden. Okay. Jeg ved ikke, om han er. Ja, han hedder jo en stor VTC-firma. Ja? Han har holdt pause i... Det var det 8 måneder. Ja. Ja, ham der var hans far, han også streamer alt. Ja, nemlig. Jo. Jamen, jeg så godt lige have næsten lige sat noget op igen. Ja, men han er begyndt sådan lige så småt at gå i gang igen. Okay. Han var lidt, hvad der var sket. Der var mange personlige ting, der var sket i hans liv. Okay. Ja, ikke det var det. Hans far var gået præst af hans mor, da han bor hjem ved ham nu. Han boede sammen med både Mark og hans kone. Nu er Marks kone er gået fra ham nu. Så det er derfor, der har været sådan mange pause. Nu skal til at have en indflyttet ud. Så fik jeg lige fikset lastbilen, mens jeg kørte dog. Hvad gjorde du vel ikke? Jeg var bare skrevet fix i multi. Og er du en af maskinen? Ja, det er det. Du ved, men det kan jeg bare gøre, mens jeg kører, så styrer jeg bare samtidig. Det er det. Det er også det, man kan også skrive, mens man kører. Det er bare lidt svært, fordi skal lige sådan passe lidt på os. Jeg er ikke så lige pludselig flyvet over, lidt over stregen, lidt dårligt.
5, nej, ikke særligt. Jutzerhalsen. Ja. Jeg er lige derhen først. Jeg kan godt lide de der blinklyde der, de har lavet i lastbilerne. De begynder altså at blive rigtig gode. Snart så lyder de ligesom en Mercedes. Jamen altså, jeg elsker den der blinklyde i de der taxi-Mercedes'er der. Virkelig blød lyd, mand. Jeg siger til ham, kan du ikke køre lidt mere, så jeg kan... høre, når du drejer, altså. Det er bare sådan en lækker lyd i de der Mercedes'er der i taxierne der, man. Jeg falder nogle gange i søvn til det. Ja. Du ved altså, fordi de har sådan en blød lyd, du ved, det er ikke sådan en rigtig klik-lyd, den er mere sådan, du ved, dæmpet, ikke? Det er sådan svært at forklare. Man skal sidde i en Mercedes, så, så kan du ikke høre det. Jeg ved faktisk ikke, om den Mercedes i ETS har leden. Det har den måske. Nu må vi overkøre en sådan en og sige til Anders, han godt kan give mig et skin til Mercedes. Det tror jeg kunne forklare mig. Jeg mener, at han har klar til at blive igen. Ja. Jeg mener, at han går færdig med det. Det er helt så er du med på min stream nu, Basse? Ja, det er i hvert fald i baggrunden, jeg kan komme ind og se det nu. Det var bare, hvis du skulle se de der dumper med det lyserøde lade på. Hvad fanden er det for noget? Er det tøser der på den der min der, eller hvad? Ja, det må det være. Det kan også godt være, der er en hernede. Kommer ned til sådan en kæmpe mine hernede. Der, der er der også en. Det er der en løsende. Det kan lave den.
Ja, men der var en historie bag de der bas, med at de er lyserøde. Ja, det er nok lige, der er tøser. Ja. Prøv lige at se, den er fuldstændig lyserød der. Bliver ikke mere lyserød end det der. Ja, vi må have lyserød skin på vores bil nu. Ja. Vi er færdig, vi skal have lyserød skin. Ja, det er Pink Lady. Vi hedder fremover. Ja, det er jo nu, vi skal køre med de der pink skin, der vi skal støtte cancer eller brysterne, eller hvad fanden de nu kalder det. Nå, er de i gang med det igen? Nej, jeg troede snakke, der var en eller anden event med det, men det var der åbenbart ikke. Okay. Jeg tror bare, hvad var det? Du er der, der er SS, de også stream. Ja. Hvor de kunne den der skin der på, som de fik sidste år. Der. Ja. Nu kunne de på en af amerikanerbilerne. Nåååh. Ej, de er da rimelig store, de lastbiler der, mand. Eller faktisk, synes jeg faktisk, de ikke var så store igen, altså. Altså sådan i forhold til lastbilen. Men okay, det er vel fordi det er et spil, hvad hedder det, i virkeligheden ved jeg, at de er kæmpe. Det er de jo. Virkelig store. De er store, er det. Men jeg har hørt på fyret fra det dæk der, det er bare... Jeg kan bare ikke huske det. Ej, nej. Det er pisse dyrt. Ja. Det er man. Vi skal jo holde til en stor belastning. Ja, det er det. Kæmpe aksler har de også. Afgiver, du vil jeg smide det. I må have det. Ja, det er bare i orden. Hej. Men jeg skal på toilettet, så vi holder lige en pause-stream her. Jeg er skudt på det lille hus. Det må du ikke. Fiskepinde. Ja, fiskepinde. Der må lov. Jeg kan ikke køre med en navn nu igen.
helvede. Hvorfor gør den det? Så lort. Så er vi tilbage. Er vi røget offline? Nej, det er vi da ikke. Hva? Vi er ikke røget offline. Nej, du har ikke lang tid nok, ikke? Nej. Og lad os så se her. Nu ser jeg, om vi spiller lidt crash igen. Ja. Det gjorde det nemlig lige før. Gjorde det det? Ja. Hvad kan det skyldes? Det får jeg at se igen nu. Om det er den samme fejl, den kommer med. Ja. Det er en af de mods, som ikke virker med mig, som virker med Anders. Nå. Det er til at køre forvogn med den nye Scania. Ja? Det melder den fejl på, gør mig. Åh, ja. Så er der ballade. Ikke krat af med træls. Ej, jeg skal ud og køre med dine travler. Okay. Ja. Hvad siger den? Gammel John Deere, kan jeg se. Det har vi ikke på farten. Har vi ikke? Nej. Så er det ud. Jeg har kun to gamle Ford. Så. Nå. Jeg ved heller ikke, om det er en John Deere, det der, men det ligner det meget. Track 1199. Og se der, Basse, der er akslen. Kæmpe suitor. Ej, det er faktisk ikke så godt scalet. Ved du hvad, det er faktisk lige før de her traktordæk er større end dem, der er på den dumper der.
Skal han ikke lave noget, mand? Sidder bare der hele dagen. Ej, hvor må det være kedeligt. Kedelig arbejde herinde, dog. Men jeg skulle i hvert fald meget gerne have leveret en tur lige nu. Open up, det er Bjarne 712-60. Vi er jo travlt jo. Vi skal levere traktor her på landet. Så blev det lige grønt, inden man nåede den til stregen. Parkers. Det var mig, der kom igen. Så jeg snakkede med mig selv igen. Jamen, velkommen tilbage, du.
og gjorde den det der med mikken igen der. Ja, der hvor jeg også er og snakker med mig selv der. Nå. Disconnect der på en eller anden måde, eller hvad fanden den er. Ja, og mega belastende i hvert fald. Ja, det er fem. Nu har den ikke gjort det i en lang tid, nu begynder den på det igen. Ja. Det er alt efter, hvad humør den er i. Ja, åbenbart. Nej, jeg må ikke kigge på det der farm der. Jeg må lige tage mig sammen en dag, Basse. Ja. Nej. Det var bare fordi, vi lige har spillet det så meget, du ved, så skal man lige have lidt afstand fra det, og så... Ja. Så kommer man til det igen, det ved du. Ja. Jamen du ved, det der, så man nørder det mega meget, og så rækker man så bare det, man ser logoet. Ja, det gør jeg meget. Du ved ikke, det er sådan, man lige har det, så vil man gerne lige nogle andres fælder, så... Jamen, så kommer man tilbage og siger, nå, hvad skal der høstes, hvad skal der balles? Så du ved, se det nye kort og det der jo. Ja. Eller map. Se hvad det er for noget vi har fundet. Har vi det Lonely Tree? Det er det eneste træ ude i ørkenen, du. Er blevet fredet. Det er 500. Nice.
Det er da gode penge, ikke? Jo, men den økonomi, vi kører med, jo. Ja? Vi kører på hard. Åh, for filan. Og hvis det er knokket. Aua. Så faktisk, hvad er en øre tæller? Jeps. Aua. Det er derfor, jeg har talt med det der mod ind, så før vi kan faktisk bare tage halen fra markerne. Åh, ja. Så vi laver kontrakter i. Ja. Så kan vi normalt ikke, hvis jeg ikke har det på. Åh. Så kører vi lige ind og bliver vejet her. Den siger Bjarne, han vejer for mig. Sådan. Så er vi vejet.
jeg skal da også snart på en tankstation, mand. Snart kvart tank, du. Jeg vil godt lige nå at køre de her 171, inden vi skal tanke. Det er jo økonomilastbiler, vi kører jo. Yep. Med den nyeste teknologi inden for brændstof. Nyeste brændstofdyser, som kun sprøjter med støv. Sådan så når den så får det ind i motoren, så er det bare damp, der kommer ind. Det er bare det fineste diesel, der kommer ind, der. Med rigtig gode dyser på indsprøjtningen, sådan så at når den sprøjter der, så er det kun lige dampen, den brænder af. Så han kan køre 1000 km på 2 liter dog. Ej, det kunne være fedt, hva'? Ja. Bare have sådan en lastbil, der bare kunne køre mega langt og ikke kræve noget som helst diesel. Goddag fyr, goddag Johannes. Velkommen til. Johannes 8582. Sjove navn, de har inde i multien her. Hurtlocker og Pinky Lady, og jeg ved ikke hvad. Og så er der bare dem, hvor der står Russia. Black dildo. Okay. Det var simpelthen, da jeg så det. Jeg tænkte, da jeg så det navn. Hold da kæft. Ja. Så ved man godt, det er alvor. Det tror jeg på, da. Fedt, mand. Hvad er det, du kørte for et eller andet firma? Jeg kan ikke huske, hvad det var. Ja? Hvorfor du et eller andet amerikansk firma? Åh. Oh. Ja, det er det.
det var lige sjovt, det navn der. Ja. Så mangler vi bare Pink Dildo. Ja. Router. Man skal ind på det, der hedder Crops. Jeg ved, hvad det her firma hedder inde i company, måtte. Det er sikkert det der vin company. Ja, hvad er det? Jeg er wine, jeg er winery. Så kørte den tur. Hvad? Ja, hvor er du dygt? Ja. Tanktrailer. Og godt nok nogen med læs på der. Med en majtærsker. Så kan jeg lige tanke på vejen her. Det passer jo lige. Og du er jo heldig. Jamen, man bliver ikke mere heldig end det. Ej, der er åbenbart kø her. Hvor må du skubbe dem? Ja. User med MyTaskeren. Ja. Så kan vi lige nulstille triptælleren. Nu har vi tanker.
Skal jeg vide, om ham, der tager den tanktrailer, også skal samme vej som mig? Det er ikke godt. Ej, det er det. Så kører vi jo Conway. Nå, vi har det ikke om at ja, det er bare i orden. Vi ses. Vi ses, du. Okay, okay, okay.
Yes. Gonna add soul guarding. Is there a guard or leg? No. Silver. Says. Thank you.
Og det var det for i dag, folkens. Og så tak fordi I så med. Og vi ses. Ses derude.